Hej, jeg hedder Johnny Hedemann. Jeg arbejder for Munck-gruppen på Grønland som boreoperatør. Jeg er boreoperatør på en svensk produceret Epiroc-maskine af modellen T40. Det er et utroligt spændende og varierende arbejde og bore på, på det grønlandske fjeld. Der er ikke to dage, der er ens. Der kan være udfordringer på vejret, der kan være udfordringer på terrænet. Det er fantastisk. Grunden til, at jeg arbejder på Grønland, det er for at komme op og være med på et stort projekt, udvidelse af lufthavnen. Mit arbejde består i at bore huller til sprængning, så vi kan få nogle materialer til at opbygge landingsbaner til den nye lufthavn. Jeg bor nede i campen sammen med alle de andre medarbejdere. Så dagligdagens sprog det foregår faktisk mest på engelsk. Og det er altid skønt at lære nye mennesker at kende fra hele verden. Det er absolut kun et plus på det projekt her.